Velkommen til, hvad jeg meget, meget vel forventer kunne blive den absolut sidste episode i den her serie, som ellers har været sådan en fornøjelse at lave. Grunden til, at det selvfølgelig kan ende med at blive den sidste episode, det er selvfølgelig fordi, vi mangler kun at opgradere én enkelt spiller på det her hold, og det er altså vores målmand. Hugo Lloris står stadigvæk dernede, som har været fantastisk for os indtil videre, men vi vil selvfølgelig gerne lige have det sidste special card ind også, som er Ederson. Han koster heldigvis kun 20k, og han er sindssygt billig. Jeg har coinsene. Det eneste, jeg faktisk bare mangler, det er lige at Drogba, han løber op og scorer to baser på de her to kampe, vi har. Og så er vi faktisk fuldendt med holdet. I sidste episode, der fik vi lige hurtigt smidt en Phil Foden ind os. Det her kort her, det er ondt. Jeg glæder mig så latterligt meget til at bruge det. Og det skal også lige hurtigt sige, jeg ved godt, min stemme er rigtig, rigtig hæs. Og jeg kommer til at sidde og hoste meget, og jeg lyder måske en lille bit smule snottet også. Jeg er ikke, hvad fanden det er, men jeg er bare blevet lidt syg. Så ja, nu er I i hvert fald klar over det. Så ja, jeg håber ikke, det kommer til at forstyrre alt for meget. Men vi skal selvfølgelig bare hoppe direkte ind i den allerførste kamp. Og der står vi overfor et fuldstændig vanvittigt hold. Oh my days, han har Maradona, Messi, Garincha. Og jeg kunne få 99 karakteres. Oh my god, altså, næsten hele hans hold er plus 90. Det er legit kun lige Zinchenko på venstrebakken. Nej, hvor er det sygt det der. Oj, og så kører vi faktisk her måske allerede en lille hurtig chance til Drogba, hvis han kommer først på den der. Det gør han, men sanden. Min name og herre, the fucking main man himself, Didier Drogba. Han skulle ikke engang bruge 3 minutter, og så har han allerede sendt os i front. Prøv lige at tjekke den der basse. Det. Jeg ved ikke, hvorfor jeg bliver med at prøve at sige, at vi skal se målet, fordi det replay bliver aldrig vist. Var det godt spillet? Okay, wow, han gik med den aflevering. Okay, jeg dækkede totalt meget af for den nede på højre kanten der, men så spiller han bare igennem til Messi i stedet for det. Det var sgu godt spillet. Og indover der, hvem har vi? Nicolas Pepe. Hvordan? Jeg ved godt, det var hans højre ben, men der var frit mål. Hvordan brændte han der? Oh my god. Jeg har læst den der, men jeg kunne ikke rigtig helt nå at følge med ham. Sindssygt godt taget det der, Hugo Lloris. Ej, okay. Kunne også lige at være med at få alle dem der med. Øj, hvor det godt taget, Lloris, mand. Men jeg føler legit, jeg føler, at jeg læser ham så godt, men han får den sgu alligevel lige snedet under mit forsvar hver gang. Og så har vi kørt herude, Reece James. Ja, der er faktisk bare en vej. Han er ikke lige den hurtigste. Sterling, han kan trods alt godt følge med der. Hvem har vi med her? Og et to, lille hurtigt. Didier Drogba kommer først på den der. Lige ved han får den chippet over målmanden. Vi har den endnu. Drogba igen. Afslutningen udefra. Hov, jeg sad lige skulle tage ret med mikrofon, så får vi bare lige fat på bolden i stedet for. Det er da også helt fint. Didier Drogba kommer udenom her. Drogba, en mod en mod keeperen. Og Drogba, han gør det. My fucking guy. Vi har officielt scoret alle de mål, der var nødvendigt, for at vi kunne få fuld opgradering. Og det vil sige, efter den her kamp, ligegyldigt hvad, så kan vi altså få den aller sidste spiller ind på holdet. Oj, så der, hvordan, jeg forstår ikke, hvordan der er så meget plads. Altså, vi er possession. Det er jo ikke fordi, jeg forventer, at hele holdet bare løber med frem. Oh my god, han scorer selvfølgelig her. Oj, hvor er det godt blokeret, Davinson Sanchez. Altså, hvor er det også bare fuldstændig latterligt, at han har så meget plads der. Og så har vi kørt helt rigtigt tidspunkt. Drogba, en lille chipper. Oj, det har ellers været frækt. Vi får den igen. Mason Mount. Dammit. Ej, det er godt spillet. Okay, fair play. Wow. Altså, det var godt spillet, men... okay, hvad laver jeg der? Øj, hvor er det sygt. Og kom nu væk med bolden, tak. Okay, jeg skal lige så sige, hvad er det så, Lloris han laver ved den redning? Han stod sådan overhovedet ikke i midten af målet, men han får den alligevel lige pareret hen på stolpen. Det var eddermame også lidt heldigt. Vi får faktisk en mulighed. Oh my god, Drogba. Jeg kommer til at holde Elliot inde. Jeg kommer til at holde Elliot inde, så han chippede bolden. Oh my god, der kunne vi ikke gøre det til 3-1. Og så kører vi her ud på venstre kanten til Luke Shaw. God plads. Indlægget. Bagerst. Oh my god. Det der, det er simpelthen det mest heldige mål nogensinde. Men jeg klager selvfølgelig ikke. Vi gør det til 3-1. Den her vil jeg altså... Ja, jeg vidste, vi ikke får til at se. Den her altså godt lige se igen. Jeg ved ikke, hvordan at Nicolas Pepe formår at komme først på den der. Og så ramme stolpen, så den ligger lige til rette for at Drogba. Det var...
Ej, det var lidt bullshit mål. Ej, det gør noget. Pis. Oj, Loris. Oh my god, han er vanvittig, den mand. Ej, hvor er det vildt, at det... Det er ikke tilfældigt, at han er den sidste, jeg har udskiftet i hvert fald. Han har eddermame gjort det godt. Og så er vi kørt. Ja tak. Didier Drogba. Skal han være 4-målsskytte? Jamen, det skal. Oh my god, det der var en sindssyg redning af hans keeper. What the fuck? Det var godt spillet. Og så skal der selvfølgelig være kasse. Ej, hvor okay. Altså, begge vores keepers i den her kamp her er så også bare fuldstændig vanvittige. Altså, hvordan bliver de ved med at tage dem der? Phil Foden her kommer igennem. Didier Drogba får vendt rundt. Selvfølgelig skal den... Den var der heller ikke, den der. Hold nu kæft, mand. Ah, det er dumt, jeg giver den væk. Rigtig, rigtig dumt, jeg giver den væk. Og så kommer han igennem. Åh, hvad laver jeg? Jeg ved ikke, hvad jeg laver der. Det er virkelig, virkelig dårligt lavet mig. Det er vores. Åh, come on. Oh god, here we go. Kom ned i den der. Ja, vi kom der ned i den i hvert fald, men... ikke lige så kønt. Ej, og igen. Oh my god, jeg magter ikke det her. Jeg magter ikke det her. Ej, han får den simpelthen. Okay, please. Oh my god. EA, vil I have, jeg taber den her kamp? Altså, come on. Så er det nu vi fører dig. Dommer? Ja tak. 2-3 skulle jeg til at sige. Det er forkert at sige. 3-2 vinder vi altså her over vores modstander. Hattrick Drogba, som han havde 9 skud. Altså, det kunne have blevet til lidt mere, let's be honest. Men det vigtigste af alt er bare faktisk, han får de 2 af dem. Fordi det betyder, at vi kan opgradere op til fuldt special cards hold. Så han får, ja, endda også lige et hattrick oveni. Dominerende præstation, og jeg synes jo, at det var fuldt fortjent at vinde den her kamp her. Så alt i alt, super tilfreds. Og med det, så skal vi altså for sidste gang nogensinde få lavet en opgradering på det her hold. Og vi tager bare lidt kig igen på, hvad vi havde igennem indtil videre. Altså, Drogba har jo været der hele tiden, men forestil jer bare, vi er gået fra det her non-rare bronzehold, hvor jeg sad i første episode, hvor sådan, kæft, det sejler det her. Det gik af helvede til. Kom op på det her, vi fik nogle flere rare bronzespillere ind. Der kom de her sølvspillere, non-rare sølvspillere, som faktisk var virkelig, virkelig gode rare sølvspillere lige pludselig. Og så begyndte vi at komme op i guld, så gik det faktisk fint. Den ene ting tog den anden følge bare, så da vi lige pludselig kom til rare guldspillere, altså så var det jo bare som om, at ja, så fungerede tingene lige pludselig, det kørte bare. Og efter vi bare fået flere og flere special cards ind på holdet også, så er det også bare blevet sjovere og sjovere at spille faktisk. Altså det er virkelig bare sådan det sjove kort at bruge, det er fantastisk. Jeg nyder det virkelig meget generelt bare at spille kampene, så det har faktisk bare været helt igennem fantastisk. Vi kan jo kigge på, altså nogle af de spillere, jeg tror AC og sådan nogle som Mount for eksempel, var nogle af de første jeg fik ind på holdet. Nicolas Pepe kom også tidligt ind, og de har alle sammen bare været fænomenale. Så lad os håbe, at den sidste spiller, vi skal have ind, kan være lige så god som de andre. Det er selvfølgelig ingen ringere end Team of the Season Ederson, vi får ind. Den højst rated keeper, vi kan få for Premier League, så vidt jeg ved i hvert fald, jeg var ude og kigge. Jeg tror ikke, det kan få os bedre. 15.000! Fuldstændig sindssygt! Og tænk på, så kigger du bare på Nicolas Pepe, som jeg gav 17.000 for. Han er sikkert lidt billigere nu, men alligevel, altså, det er sygt, når du sammenligner det på den måde. Også bare nogle af de andre spillere, jeg har fået til de her priser, altså du kigger på AC, 30.000. Så kigger du på Phil Foden, 70.000 for sådan 98 rated kort. Fuldstændig vanvittigt, at Damar Traoré har jo fået gratis og sådan noget der. Selv Drogba købte jeg billigt, han er sikkert endnu billigere i den dag i dag. Altså, det er fuldstændig sindssygt. Så ja, det her, det er altså officielt det fuldendte hold. Og det skal jeg så lige sige, Loris som sagt, kæmpe skud til ham, han har været vanvittig for os. Men Ederson, jeg tænker alligevel, at det er en upgrade, der vil noget i hvert fald. Så ja, mine damer og herrer, det her det er altså holdet. 189 rating kom vi op på, jeg kunne sagtens have gjort det bedre. Der er fx sådan nogen som Pepe, kunne man godt have fået en bedre spiller. Du kunne have fået Ben Chilwell på venstrebacken osv. I know, men det her det var bare lige, hvad jeg havde råd til. Så ja, om ikke andet, så tænker jeg faktisk bare, at vi skal ind og få spillet vores aller sidste kamp nogensinde i den her serie. Og for sidste gang nogensinde, så skal vi altså også ind og se, hvilket hold vi står overfor. Og selvfølgelig, jamen altså, jeg vil jo ikke have det på nogen anden måde. 90 plus i samtlige spillere. Ja, det er jo som det altid har været. Vi skal lige så godt slutte af på den måde, som det har været igennem hele serien. Vi møder et fuldstændig sindssygt hold. Oj, vi tager da lige den der med. Lægger den ind. Didier Drogba kommer der først på den der. Nej, hvor er det der bare smukt. Hvor er det der bare smukt. Didier Drogba gør det til 1-0. What a goal. Sindssygt lavet Pepe.
får lige fat på bolden, lægger den ind, Pogba nærmest akrobatisk, det var sådan en Zlatan-agtigt mål, det der. Come on. Ja tak, Traoré, jamen han er simpelthen bare den mand, han er godt nok vanvittig. Løber bare her, hvem har vi inde foran, han kommer der, Pogba, så tæt på at gøre det til 2-0, mand. Ah, det er godt spillet, og det er godt spillet, goddammit. Jeg lader ham bare få den chance, det er faktisk fucking elendigt, jeg lader mig det der. Oh my god, han kommer simpelthen igennem. Jeg har lige smidt en 1-mål scoring på 2 minutter. Altså, jeg laver lige en Liverpool der. Åh, for helvede. Honestly, jeg tror, det er lige før, jeg føler, at Lloris har taget den der. Det er faktisk lidt skuffende. Og igen. Igen, så er det bare lige en enkelt aflevering. Så er han igennem. Det gør han altså godt. Okay, den her gang er der en på plads. Det manglede også bare lige. Kom så, så kører vi her Mason Mount, 1-1 mod keeperen, selvfølgelig skal den da være der, ja tak. Endelig kommer vi på 2-2, godt spillet, godt mål af Mason Mount. Åh, det er godt spillet, der er ikke offside vel, der er ikke offside. Åh, hvor er det fucking til grin det her altså. Først bare til min modstander, farligt sted han står på. Oh my god. No fucking way, det der, det bare virkede. Oh my god. Ja. Ja, det er så også lidt trist. Og hermed bliver der altså fløjtet af i den sidste kamp. 4-2 taber vi desværre. Jeg vil sige, det var en god mix af, at min modstander faktisk var en virkelig god spiller i forsvaret. Sammen med, at EA simpelthen bare på forhånd havde bestemt, at det her, det er sådan en kamp, man bare ikke skal vinde. Det var en virkelig legit alt med i angrebet, men det er, hvad det er. Taber 4-2 her. Og grund til, at jeg sådan, det eneste, der gør mig lidt pissed over det her faktisk, det er, at jeg var inde i en kamp lige før, som skulle have været den sidste kamp, hvor jeg får en 2-1 efter sådan 60 minutter eller sådan noget. Der. Jeg kan ikke lige huske helt præcis, men det går i hvert fald rimelig godt. Ellers var det 3-1, jeg kan ikke lige huske det. Men jeg er i hvert fald foran, og så ragequitter min modstander. Og så er jeg sådan lidt, nej, jeg kan jo ikke tage den kamp med, så jeg vil ligesom gerne lige have en fuld kamp med til sidst. Så går vi herind, og så bliver det sådan en lortekamp her. Så det er lidt nederen, men oh well. I mean, skal være helt ærlig, så meget gør det mig faktisk heller ikke. Og med det, mine damer og herrer, så er det altså som sagt officielt slutningen på den her serie. Lad os bare lige tage et kig på holdet her til allersidst. Vi kører så med Ederson, Reece James, Davinson Sanchez, hvad hedder det, AC, Shaw, Foden, Suchek, Mount, Pepe, Adama Traoré og selvfølgelig Pogba op foran. Fuldstændig latterligt godt hold, og det har været virkelig, virkelig sjovt at lave undervejs. Og jeg føler faktisk, honestly, sådan, jeg har spillet noget af mit bedste FIFA, mens jeg lavede den her serie her. Altså, den kamp, vi lige tabte, sådan, det har været en af meget, meget få, sådan, i hvert fald efter visionen er begyndt at komme op og få et okay hold. Så ja, alt i alt, virkelig, virkelig tilfreds. Jeg ville ønske, at jeg kunne vise en statistik med Drogba. Problemet er, altså 17 kampe, 30 mål er rimelig godt, men jeg ved, der var en af de kampe, der var en squad battles kamp, hvor han ville score sådan en 4-5 mål eller sådan noget, så det var lidt cheat. Men udover det, så har mange af kampene også været venskabskampe, som ikke tæller med i statistikken. Så det ville faktisk have været endnu flere kampe, hvis, ja, sjov nok, at venskabskampe også talt med. Og så havde det også været endnu flere mål. Så alt i alt tror jeg ordentligt godt, vi kan sige, at Pogba, han har været fuldstændig exceptionelt god. Og ja, udover det, så var der altså ikke så meget andet at komme efter i den her video her, og for den her serie her. Vi kom igennem det. Jeg har færdiggjort en serie. Let's fucking go, man. Hvor er det vigtigt. Så ja, det var sådan set det. Jeg ved ikke helt, hvad der skal ske nu her resten af FIFA 21, men FIFA 22 er som sagt lige om hjørnet. Der finder jeg på noget nyt, nogle nye spændende serier, noget nyt spændende i Ultimate Team selvfølgelig også. Så ja, jeg er faktisk ikke at sige, en selvfølgelig som altid, tusind mange gange tak, fordi at I som er altså, hvis I nyder den her video her, hvis I nyder hele den her serie her, så glem selvfølgelig ikke lige at gå ned og smide like på den. Subscribe til vi ser mere. Og vi ses.